Godmorgen. Har du tid lige 5 minutter? Ja, Hej, jeg hedder Signe. Jeg laver sådan en lille reportage, som vi først skal sende fredag aften, lige efter jeres kamp. Okay. Så jeg vil være rigtig glad, hvis du gider hjælpe mig med, så vi bare laver nogle reaktioner, både som om I har vundet, og som om I har tabt. Vi starter bare med glæde og så sorg, ikke? Men vi starter lige med, som om I har vundet. I har lige tæsket svenskerne ud af banen. Hvordan føles det? Jamen, altså, det er jo vigtigt i forhold til sådan det indbyrdes opgør her i Skandinavien, at vi kan få en sejr. Jeg kommer fra et dansk tv-program, og vi sender fredag aften just efter matchen. Okay. Så er det okay, vi lige laver 2 små reaktioner? Et som om I just har vundet, og et som om I har forloret. Jo. Kan vi lige lave sådan noget, hvor du både laver reaktioner, som om I lige har vundet, og som om I lige har tabt? Okay, det kan jeg godt. Okay. I har lige vundet stort over svenskerne. Hvordan føles sejren? Det føles utrolig godt. Du kan se, at vi laver utrolig mange mål, og det føles rigtig godt, når vi får en sejr. Gratis! Ni har just vundet over danskerne. I har just vundet over Skandinaviens bästa fotbollslag. Hur känns det? Jag är fantastiskt glad, jag verkligen. Det känns jättebra. Kan du virke endnu gladere, tror du? Endnu gladere, simpelthen. Ja. Det tror jeg aldrig har været. Vi prøver bare. Du boller dig virkelig bra idag. Vad är hemligheten din? Nej, men det är inte var match man gör 6 mål, så att det... Nej, det är inte det. Men det är hård träning, så är det va? Yes! Du scorede 3 af målene. Hvordan gjorde du? Ja, det var mine 3 første i karrieren. Jeg har aldrig scoret før, så det var fantastisk. Men sådan er det. Nu er målmanden jo ikke scoret. Og så prøver vi at lave lige, hvor I har tabt, ikke? Så du må godt virke ked af det. Altså, hvis du kan få tårer frem, er det også. Men ellers er bare se ked af det. Okay, det er om. Du fik jo bolden på et tidspunkt, hvor vi alle sammen tænkte, okay, nu laver han ligesom den perfekte oplæg til et mål, men så fuckede du det fuldstændig op. Hvad gik galt for dig der? Ja, det ved jeg faktisk ikke. Jeg kunne give banen skylden eller bolden, ikke? Men kan du lyde lidt mere ked af det? Det er bare fordi, hvis du har ødelagt det for hele holdet, så må du godt, fordi ellers så mister folk sympatien for dig, bare så de forstår. jeg plejer at tage lidt med et smil, selvom jeg laver noget, der er meget skidt, jo. Nej. Så, men igen, det var mine fødder, der var skylden. Det var ikke bolden eller banen. Men igen, jeg var ikke den eneste, der havde dem fejl i dag. Men hvordan føles det ligesom at være ham, der har ødelagt det for hele holdet? Jeg tager det lige igen, uden du griner. For det okay. Du var jo faktisk den spiller, der spillede dårligst i dag, har alle været enige om heroppe blandt journalisterne. Hvordan har du det med det? Det synes jeg ikke. Jeg synes, der var andre, der var... Alle her har sagt, at du var den dårligste. Altså, det er jo så jeres mening. Min holdning skal være en anden. Jeg hørte også Morten Olsen sagde det til nogle af interviewen, hørte jeg ham sige det. Så jeg tror ikke, der er nogen tvivl om, det er dig, der har fucket det op. Hvordan har du det med det? Jamen altså, det må jeg så tage til efterretning. Det giver selvfølgelig en ekstra dårlig følelse, at man føler, at man ikke har ydet det, man skulle. Det er egentlig ikke kun for hele hold, men det er egentlig for hele Danmark, dem der har set, hvad der er sket, så det er ikke helt godt. Du kan så meget andet, så det gør ikke noget. Så laver du bare lige den der, som om, at det er blevet uafgjort. Ja. Og så må du godt veksle mellem glæde og så sorg, ikke? Okay. Ja, det er bare godt sportsjournalistisk håndværk. Ja. Men lad os lige. Det er jo bare forarbejdet. Nu skal vi have den færdige reportage. Danmark har vundet. Tilbage til Signe. I har lige tæsket svenskerne ud af banen. Det var, ja, for at sige det direkte, skidesmukt spillet. Hvordan føles det? Tusind tak, det var fantastisk. Jeg synes, vi spillede en fantastisk kamp. Ja, men det var selvfølgelig totalt fedt. Det er altid fedt at få lov at være med til at slå svenskerne, så vi er utrolig glade nu. Vi kører jo egentlig svenskerne ud af banen, og de bliver sendt hjem med en ordentlig røv, så det føles utrolig godt. Jamen, det er altid rart at slå svenskerne, især på hjemmebane for en fyldt parken. Og som vi spiller i dag, så er det kun naturligt, vi vandt kampen. Vi får åka hem på våra kammare och tänka efter vad vi ska träna på så att vi har en bättre chans när vi kommer till EM.
er okay. Det skal nok gå. Det er bare fodbold. Ja. Ja. Signe Molde Amelung. Det er jo bare fodbold.